velkommen til Mega Meget Minecraft. Jeg er ThePunisherBoe, og i dag der har vi JH med. Ja. Goddag. Og vi skal have lavet et par ting, fordi vi skal, for det første skal vi have puttet de her ting på vores udstyr. Jeg har byttet min pickaxe ud med den her Fortune, som I nok kan se. Fordi den vil jeg gerne have, skal være min standard pickaxe. Og hvis der er mending på, så er det jo ikke noget problem. Så skal det jo nok gå. Så, men jeg vil også gerne af med den her Efficiency 2-skål. Og så have gjort noget ved den her i stedet for. Så det er det, vi prøver på nu. Her. Fortune. Ja, det er jo sådan set meget godt. Det er jo sådan set fint. Det er rigtig fint. I forhold til, når vi bruger gravel, og vi så får vores, hvad hedder det, man får ud af gravel? Flint? Ja, det er rigtigt. Så, hvad var det for en shovel, du fik før? Hvad kunne den? Den har en Efficiency 1 og Unbreaking 2. Efficiency 1 og Unbreaking 2? Ja. Jeg går lige ind og lægger ned en ødelagt Efficiency 2 skål hernede. Ja. Så kan du parre den med den anden der. Når du får lyst til tid. Sådan så. Hov. Så får du en, der er endnu bedre. Selvfølgelig. Så er der lige lidt lys op her. Nu har vi fået noget udstyr her. Den der tror jeg vil vente lidt med at putte noget på. Ikke det bedste sværd vi har fået, men det går nok. Men nu vi er hernede, så er det nu vi skal kigge på. Den her i hvert fald, den skal have det her på. Kostede 2 levels, det var ikke så galt. Den her skal have den her på. Og det koster selvfølgelig lidt. Det er fordi det var et level 2. Den der. Den skal have den der på. Nice. Og de her skal også have mending på. Boom. Niceness. Så nu vil min pickaxe, min boots og min chestplate altså reparere sig selv hen ad vejen. Jeg lægger mig lige til at sove, jeg. Så sig til når du er i sengen. Ja, det gør jeg. Jeg ligger i sengen nu. Nå, vi er nået helt ned på, jeg er nået helt ned på 18 levels nu, faktisk. Men nu har jeg da også noget gear, som vinder. Jeg tænkte, at jeg vil, i dag lige vil kigge på at lave en midlertidig pen til vores grise. Fordi vi... det er ikke meningen, at det nødvendigvis skal være her. Eftersom vi laver vores store landbrug et andet sted. Men vi skal vi se om jeg kan finde ud af det her. Det plejer jeg ikke at kunne. Ej mand, det er snart for nemt det her. Der går alligevel et stykke tid før vi kan komme derover. Så nu vil jeg lige gøre det, at jeg går herover og på vej derover, så handler jeg lige lidt her. Sådan. Goddag. Florina, Fergus og Penina. Nej, heller ikke der. Så jeg tænker, det bliver nede på stranden. Og nu er der bare flottet med masser af ting. Så hvad med den her, den her fine, hvad hedder det, jordting? Må jeg fjerne den? Ja, ja. Sådan. Og alle de her kyllinger, de skal selvfølgelig dø på et eller andet tidspunkt. Men grise, grisen, tror jeg vi prøver at stille op her. Aha! Flot. Okay. Hvad så? Ja, jeg har lige fundet ud af, hvad min fejl er. Okay. Men det har godt nok taget mange år. Hvor jeg... retter jeg så ikke lige på. Så. Hvad siger du? Jeg retter dog ikke lige på den. Og jeg gør noget andet i stedet for. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3... Okay. Nej, det er faktisk rigtig nok alligevel. Hov. Sådan. Så får vi snart syn for sagen. Hvad nu? Hekkels mobspawner brænder bare træerne. Fuck mig. Nu står der en skovbrand. Jeg tror jeg måske får brug for noget hjælp. Jeg kommer. Oh my god. Det er så hurtigt. Nej, hvad? Jeg har ikke noget vand på mig. Det er jeg heller ikke. Vi må fælde træerne. Der er ikke andet for. Vi fælder lige træerne lidt hurtigt her. Jeg kan ikke gøre det særlig hurtigt. Jeg har kun en iron pickaxe. Eller axe. Det hjælper ikke, hvis du dør også. Jeg dør ikke. Det skal Heckel altså på hug på næste gang han kommer ind der. Det er da ikke, hans spawners skyld. Jo, ja. Det er da mig, der har, hvad hedder det, ja, men det er stadig Heckel, det er stadig ham, der skal have hug. Okay. Den var ikke, sikker nok, hans... Jeg kan se den her video. Se hvad det... Tænker han bare, fuck. Ah! Det er ved at sprede sig videre herovre også. Jeg tror jeg stoppede det herovre næsten. Åh, nej. Hvor han har det spredt sig over vandet også nu, eller hvad? Nej, jeg er ved at prøve at stoppe lige, der gør det. Jeg tror jeg stoppede det herovre. Stoppede det her. Det vigtigste er, at det ikke spreder sig over vandet. Er det væk? Ja. Nej, der er lidt her. Der er lidt heroppe, men det spreder sig ikke. For fuck's sake. Meget imponerende. Så hvad kan vi lære af det? Never trust Hector. Ja, når han siger noget sikkert, så lader han med stol på. Sætter jeg lige... replanter vi lige her. Jeg fik i hvert fald noget... Ja, lad os være med at replante i nærheden af. Altså... godt replant her, hvor jeg har replantet nu, tror jeg. Ja, det er langt nok væk, tror jeg. Ja, det har jeg. Så skal vi bare lige rydde skoven op også. Det var rigtig fedt, vi fik det med på mens jeg optog. Var det vildt. Nå. Ej, det er altid, så skal jeg altid redde alle tingene for dig. Ej. Ah, okay, jeg kunne også bare lade være med at hjælpe dig. Hjælpe mig med hvad? Med at stoppe den her skovbrand. Jeg kunne lade være med at have sagt noget. bare fjerne det hele. Tænk dig, det er sikkert meget normalt. Jeg tror da det her, det ser meget normalt ud. Mm-hmm. Ja, sådan. Sådan. Der. Nu har vi sådan en mærkelig skov, det er okay. Jeg havde sat sådan en masse op faktisk derovre. Jeg tror også lige, jeg går over og finder noget af det sand, som vi har nede i vores kælder herovre. Og så vender jeg tilbage. Jeg tror, det 64 sand her, det er nok. Første omgang. Se, når det der forsvinder. Så rører det bare ned. Nice, cool. Easy. We blame Hector. Mm. Så får vi dejlig stor grisesti her. Første omgang. Sådan. Og arbejder 4, det passer. 4, ja. Cool. Sådan dobbelt så stor, som den var til at starte med. Det jeg så gør her, det er, at jeg lige fjerner de her både. Hvorfor kan jeg ikke slå båden i stykker? Det kunne jeg så også godt. Sådan. Og så vil jeg gerne have jer små grisebasser med her. Ligger du i en seng? Ja, hvad? Ligger du i en seng? Nej. Gør du? Nej. Lige om lidt gør jeg. Så nu har vi også fået en grisestige. Spiller jeg singleplayer? Nej, jeg spiller multiplayer sammen med nogle af mine real life friends and family. Sammen med JH og Hector. Jeg ligger i seng nu. Sådan. Bum. Dem der. Nu skal jeg bruge det sand der. Tredje tager med over i den anden hule. Lad os lige komme. Se om vi kan få fat i det der. Både der, det tror jeg ikke vi kan. De er long gone. Så lad os lige sejle tilbage her. Sådan. Der var set for enden her. Det er lidt svært at sejle, når man laver is over det hele. Sådan. Så skal vi lige have lidt at spise. Så nu er det her både Christians fiskekasse, men det er også hans grisekasse åbenbart. Vi kan... tænker vi kan bruge det sidste tiden på lige at fiske lidt. Jeg har nogle ting, som skal repareres. Især i den her pickaxe her, Så den kan vi sætte over i vores secondary. Og så vil den altså blive repareret stille og roligt, mens vi fisker. Jeg tror også lige, jeg fjerner min sko, mens jeg gør det, fordi jeg gider ikke have, at der kommer hvad hedder det, der kommer is. Men det her bliver det sidste afsnit i dag for det her. Hov, sidder jeg og sover her? Det gør jeg faktisk. Må vi se, hvor meget fiskeri der kommer ud af det her. Så meget tid er det tilbage. 5 minutter. Det er spændende. Ej, vi kan ikke fiske. Vi kan ikke fiske 5 minutter. Det må vi gøre. Det må bare være på streamen. Det kan ikke. Vi tager lige et take ind her, og så må jeg videre i teksten. Jeg skal finde på et eller andet, vi lige kan rende over. Vi kan rende over og se, hvad drille JH, se hvad han laver. Det vil jeg hellere. Hov, en pufferfish. Nice. Hvad laver du, JH? Narstreger. Narstreger? Okay. Jeg får cooked chicken. Hov, whoops. Hvordan vil du lave et hvad hedder det, et springvand, hvis alt vand omkring der er frosset til is? Just asking. Det bliver også, du kan se nu, det er faktisk meget nemmere at sejle ind her. Meget nemmere at komme forbi. Jeg prøvede at sejle forbi den nemme vej forbi det her den anden dag, og det var ikke særlig nemt, vil jeg så sige. Ej, tak for det. Lad os prøve at se her. Jeg skal faktisk også på et tidspunkt snart have bygget de andre tårne her. Jeg tror at selve grundideen, det må gøres bare på stream, men uden at der bliver optaget nogen mega meget Minecraft. Så er det i øvrigt også sådan, der kan jeg lige så godt sige med det samme. Hov, whoops. Der står et rigtig dårligt sted, hvis man vil kravle over her. Nå, never mind. Det er sådan, at fremover kommer der til at være lidt færre Mega Meget Minecraft afsnit. Til gengæld kommer der til at være noget andet. Vi har kommer til at være 2 afsnit per dag stadigvæk, ligesom der har gjort et stykke tid nu. Men så kommer der lidt mere 7 Days to Die, der kommer Hearthstone, og der kommer lidt andet, Europa Universalis. Så kan det være, der kommer noget andet Minecraft end Mega Meget Minecraft, men det må vi lige se på. Det er ikke helt afgjort endnu. Det her, det var måske ender med at bare blive et lille kort afsnit. Men I skal i hvert fald have mange tak, fordi I gad at kigge med. Smid et like, hvis I synes om det, vi laver her. Og så subscribe i kanalen, hvis I vil vide næste gang, der kommer... Jeg har indrømt mig sådan her. Subscribe i kanalen? Ja, subscribe i kanalen. Hvad? Til kanalen. Nej, i kanalen. Til kanalen. I kanalen. Det er derinde i kanalen. Du skal derinde i kanalen, for at du kan subscribe. Men du skal subscribe til den. Ja, men det gør du inde i den, ikke? Nej, du subscriber til kanalen. Ja. Ja, nu har jeg sagt det her alle gangene. Det er første gang, du abonnerer. Det er første gang, jeg lægger mærke til det. Nå, det kan være, at han har ret. Men uanset hvad, inde i YouTube, meget velkommen til at subscribe. Og ellers så ses vi næste gang. Tak for i dag. Hej.